Og jeg har fået Peters password. Yes! Åh, hvad er kronen? Nej. Jeg mistede en halv krone! Hvem kunne man have mit password? Kevin, vi skal bruge noget papirarbejde. Om det der mor, okay? Det har jeg aldrig gjort. Hvor? Du hænder. And I'ma ride for my motherfucking nigga. Most likely I'ma die with my finger on the trigger. I've been grinding that side out there with my niggas. And I ain't going in, it's on with my nigga. My nigga, my nigga. Hvad er der sket? Sådan er død. Hvordan døde han? Det ved jeg ikke. Hvor døde han henne? Døde på hjørnet af Nørrebrogade. And I'ma ride for my motherfucking nigga. Most likely I'ma die with my finger on the trigger. I've been grinding that side out there with my niggas. And I ain't going in, it's on with my niggas. Han er død. Nå, siger Sherlock. Måske skal vi prøve at genopleve ham. Det tyder på måden, hans arm ligger på, at han i sit liv har været homoseksuel. Jeg tror, at mordvåbnet er en pip. Hold kæft, hvor langt jeg må have en pisse vin. Pause. Vi kunne faktisk godt bruge noget x-ray, så vi kunne se ind til hans organer. Ja. Ved du overhovedet, hvad det er? Ja, selvfølgelig. Hvad er det så? Det er energidrik. Bob, spids. Det kan jeg ikke. Hvorfor ikke? Jeg laver noget detektivarbejde. Og hvad er det så? Detektivarbejde. Hvad indbefatter det? Detektivarbejde. Er du snart færdig med at spidse, eller hvad? Ja. Fanden også på tide, mand. Du er godt klar over, hvor langt bagud jeg efterhånden er blevet. Du bliver nødt til snart at bidrage med arbejde. Og hvad fuck er det? Hej, det er Stuart. Jeg ved, hvordan min søn han døde. Hvordan døde han? Han døde ved, at han blev skudt i hovedet. Tak for hjælpen. Det var Kents mor, der lige ringede. Ja. Hun siger, at hun har fundet ud af, hvordan han døde. Han blev skudt i hovedet. Okay. Lagde du mærke til, at han ikke havde et skudhul i hovedet? No shit, Sherlock. Så, Bob. Nu skal vi have vores første afhøring. Er du klar? Ja! Godt. Kjeld Rumbærsen er i går blevet myrdet. Vi har opdaget, at Kjeld har stjålet en halv krone fra din bankkonto, og vi ser dette som en mulighed for en grund til, at du kan have myrdet ham. Derfor er du i denne sag blevet mistænkt. Er det ikke også rigtigt, Bob? Nej! Jo, chef! Var det et ja, jeg hørte? Ja! Vi ved, det var dig, der myrdede ham. Hvorfra ved du det? Åh, for fanden, mand! Hold nu din kæft! Det er jo meningen, at vi skal lade til mor, for at han kan indrømme det. Er du fucking dum, eller hvad? Ja, jeg er dum. Nej, det er jeg ikke. Okay, nu har min dumme hjælper jo for helvede lige sagt, at vi ikke er sikre på det med dig. Men vi har stadig en meget stor mistanke. Var det dig, der gjorde det? Din straf kan blive nedsat fra 5 år til 4 år, hvis du bare indrømmer det. Nej, det var ikke mig. Er du nu også sikker på det? Ja. Er du bombesikker? Ja, det er jeg.
Nej, det er du nemlig ikke, for Bombe er ikke sikker. Afhøringen er slut. Du må nu gerne forlade. Du bliver ført ud af vores vagt. Han virkede ikke så sikker. Jeg tror meget vel, det kan være ham. Det tænker jeg også. Ja, men jeg har vi har stadig et stort problem i, hvordan mordet blev... Hvordan Kent blev dræbt. Jeg mener stadig, at det var Finn. Nu skal vi til afhøring nummer 2. Er du klar? Ja. Det var godt. Vagt, bring næste mistænkte ind i lokalet. Du er blevet mistænkt, fordi at din forestilling om, at din søn blev dræbt af et skud i panden, ikke holder. Der var nemlig ikke et skudhul i panden. Nemlig! Hvad har du så at sige til dit forsvar, Inga Herlufsen? Okay, jeg dækker over nogen. Hvem? Det er ham med de grå Nike-handsker. Og hvor fuck skulle vi så vide fra, hvem det var? Vi skal bruge et navn. Kan du komme med et navn? Og vi skal bruge et navn, så nu skal du komme med et navn, så vi kan få et navn. Og det er nu! Aldrig. Hvis du nu får 2 kasser æbler. Jeg har ikke brug for æbler. Jeg har mine meloner. Spurt! Vagt! Ud med anden mistænkte. Jeg har prøvet at få fat i mine patter, eller hvad? Lige til selv. Han har grå Nike-handsker. No shit, Sherlock. Okay, men det kan jo simpelthen også ske at være anden mistænkte, som vi lige har haft inde. Hun har ikke grå Nike-handsker på. Vagt, kom ind og skyd mig. Bob, vil du sige det? Nej. Okay, Kevin, vi skal bruge papirarbejdet fra afhøringerne fra i går. Nu. Vent lige. Jeg skal lige på toilet. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I've been watching. Hvorfor det?